Nå, jeg skal lige have samlet en, hvad står der? Tørstativ. What? Jeg ved ikke, hvordan taler man det? Niveau. I can't read. Let's do it. Den fik jeg så fra min mor. Hun har købt det til mig, men så har jeg aldrig tid til at samle det. What is this? Et billede på, hvordan man samler det. Hey, come back here. So, what is the step 1? Der er ikke step 1, men bliver nødt til bare at samle det. Ja. Så skal jeg finde de to her. Sætter på. Det er ikke svært. Another one. Very nice. Yeah. Så er en lille brus med masser af skruer. Jeg tror, det er dem her, vi skal bruge til samlet. Der er et eller andet spring i min ansigt. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har ikke den anden skruetrækker, så skal jeg bare bruge musklerne. Det er ikke rigtigt. So what is the næste? What? Nu skal jeg bare lave flere af dem. Den er godt nok stor. Look at that. Damn, that's good. Like, jeg ved ikke, hvad min mor har købt det fra. Tak for det, mor. It's very nice. Den er godt nok skæv. Jeg tror, jeg skal have ret på den. Jeg tror, det er kun den der stykke, den er skæv. Så tror jeg, den bare... Jeg tror, den er i hvert fald bedre nu. Kan jeg se. Så kan jeg få vasket min trøje. Og så hænge hertil. Jeg skal lige vise jer, hvor meget trøje jeg skal få den vaske i morgen. Den skal vaske. The next day. Så har jeg lige været i bad. Jeg har fået min adgang til vaskerum. Så bruger man dem her til at scanne. Lad mig gå til et vaskerum. Så ses vi. Så når man kommer herind, så har de sådan en her til at scanne med. Prøv lige at gøre det. Indtest. Aktiveringskode. Det er det, eller hvad? Okay, så det er de to her, jeg skal vælge. En den der, tror jeg. Jeg prøver lige. Bum. Jeg tror, jeg putter bare direkte ind. Sådan, du ved. Den der i. Og jeg har sat dem i gang med 20 minutter. 40 grader. Eller 50, ved jeg ikke. Oh my god, it's going faster. Sådan. Det kan jeg godt finde ud af, det her. Det var det. Så er jeg færdig med at hænge min tøj. Nu skal jeg bare lave noget aftenmad og lave madpakke til i morgen. Jeg skal bare lige stå her i køkkenet og få vasket op. Så ja, vi ses.